Under efterbehandling af validation sessions opsamles udstående emner i issue-loggen. Og dette er en kort introduktion til arbejdet med issues i projekterne. Dokumentationen for validation sessions består jo af SLE-trackeren, af et referat fra hver session og endelig af fokuserede noter. Disse med fokus på klinisk indhold, på test og endelig en parking lot. Det er ikke længere obligatorisk at bruge denne noteskabelon fra Validation 1. Issue-loggen finder man på SharePoint enten ved at følge link fra procedurevejledningen eller ved at gå ind i klinisk delprogram under Validation Materials, og så ligger den her som regneark. Hvert projekt henter en kopi, som man navngiver med projektnavn til efternavn her. Issue-loggen den virker bedst i Excel 10 grundet nogle rullelister, som åbenbart ikke virker særlig godt i 2007. Det første faneblad her indeholder en kort information til kolonnerne. Kolonnerne over i loggen er opdelt i grønne kolonner, som udfyldes ved oprettelse af issue, blå kolonner, som udfyldes under den videre sagsbehandling af issues, og endelig en grå kolonne, som udfyldes automatisk. Herude til højre er links til denne e-learning, til mappen på SharePoint, hvor hvert projekt gemmer sin issue-log, og endelig til document-trackeren, hvor man efter oprettelse af issues til en session går ind og angiver, at man har oprettet og uploadet. Kolonnerne gennemgår jeg over i selve loggen, men på vej derover skal vi lige se på flowchartet her, som er placeret handy i næste faneblad her, proceduren for efterbehandling af validation sessions. Den er tilrettet lidt i forhold til tidligere version. I selve loggen angiver man et ID fortløbende fra 1 i hvert projekt, og så angiver man en deskriptiv titel her. Et eksempel på et issue kunne være: må ikke speciallæger seponere kemo. Og under beskrivelsen her, der beskriver man det så nøjere, hvad problemstillingen er, og hvad det er, man vil have truffet en beslutning om. Faglige eksperter er uenige om, hvorvidt ikke speciallæger må seponere kemo, som er signeret af speciallæge. I denne kolonne angives sessionsnummeret, og så kommer altså navnet på sessionen frem, og dette er et tænkt eksempel. Og i næste kolonne angiver man, hvilken programfase det her issue relaterer sig til. Det her issue det er noget, som skal afklares under validation. Det kunne også være noget, som havde med f.eks. test eller training at gøre. Hvis ingen af disse passer, kan man skrive other og angive det nærmere i description. Men her er altså validation. Vi prioriterer det her som kritisk og angiver datoen for oprettelse, hvilket projekt, som har oprettet issue. Her siger vi, at det her issue er opstået i Willow, og jeg angiver mit navn i created by kolonnen, og så er jeg færdig med at oprette dette issues. De blå kolonner her, de er til den løbende sagsbehandling, og det første, der sker ude i projekterne, det er, at man på en visitationsworkshop eller et visitationsmøde tildeler issue her til en projektgruppe. Lad os sige, at vi beholder det her i Willow, og at jeg bliver issue manager på det. Det vil sige, at det er mit ansvar, at der sker en fremdrift indtil videre. Og status vil nu være ved overstået visitation, at vi er i gang. Så angiver man ellers fortløbende noter her under sagsbehandlingen. Her er et eksempel med dato, og så hvad er der sket, planlagt møde med relevante faglige eksperter, og det underskriver jeg så.
I kolonnen Decision Level eller Next Step, der angives på hvilket niveau der for nuværende skal træffes beslutning her, og vi kan sige, at det her issue det er fortsat i projektet. Senere kan det være, at det eskaleres til Champion-gruppen for eksempel, eller til Kajstyr-gruppen. Vi behandler det fortsat i projektet, og sidste note var foretaget den 28.10. Når vi så kommer til endt behandling af det her issues, og der foreligger en beslutning, så anføres den i decision, og man anfører, hvem der har godkendt den pågældende beslutning. Når man er færdig med sine issues til en session, så opretter man altså issues i issue-loggen og uploader loggen til SharePoint. Når man har oprettet en issue-log på SharePoint i projektet, så fortsætter man i den issue-log for de følgende sessioner. Issue-loggen den uploades til mappen, som man finder her. Der er indtil videre ikke nogen. Mappen den ligger under validation, hvor vi var før. Og når man har uploadet, så går man ind i Document Tracker og angiver derinde, at man nu har uploadet issue-log for den pågældende session. Man skal lige huske at tjekke den ud. Og vi siger altså her, at for session 86, der har vi nu completed og uploadet issues til loggen. Det var det. Spørgsmål er selvfølgelig velkomne til mig, Thomas Dalsgaard Clausen, eller til Knud Bernstein, eller til kontoret i implementering, Charlotte eller Nina, som har fuldstændig styr på de her procedurer. God fornøjelse med det.